Dagens grammatikvideo. I dag tager vi fat på kapitel 11, der handler om kendeord, også kaldet artikler. Hvis vi tager det helt basis først, så som sagt, så kaldes kendeord også artikler, og de opdeles i bestemt form og ubestemt form. Efter gennemgangen af det her, der kender I forskel på bestemt og ubestemt kendeord, ligesom I ved, hvornår man ikke skal bruge et kendeord. Og I ved, hvornår man skal bruge de forskellige ubestemte kendeord. Først tager vi fat på det ubestemte kendeord. Det er a eller an. De bruges sammen med tællelige navneord i ental. Det vil sige dem, man kan sætte tal foran. 3 socks, 2 elephants osv. Det er vigtigt at lægge mærke til, at man bestemmer, om man bruger a eller an, baseret på, hvordan det efterfølgende ord udtales, ikke hvordan det skrives. Det vil sige, at a anvendes foran udtalte konsonanter, det vil sige i ord som a clown, a young man og a uniform. I de seneste to kan I se, at de starter på vokaler, men fordi man laver en j-lyd, når man udtaler dem, så er det altså a, man bruger, som i a young man og a uniform. An anvendes foran udtalte vokaler, det vil sige, når man udtaler det som en vokallyd. An apple, an hour, an elephant. Selvom hour starter med en konsonant, så udtales det altså med en vokallyd, fordi h'et er stumt. An hour. Man bruger det ubestemte kendeord, når man nævner en ud af mange, også når kendeordet udlades på dansk. Det vil sige, they saw a bird, Kate is a teacher, Robert is an American. Hvor vi på dansk vil sige, Robert er amerikaner, og Kate er lærer, så siger man det på dansk, eller så siger man det på engelsk med kendeordet. Ved mål eller tidsbestemmelser, som på dansk svarer til om eller per, så bruger man også det ubestemte kendeord. For eksempel, they go swimming twice a week, he earns $2 an hour, marijuana is $50 a gram. Og så er den tricky. Man bruger kendeord, når man mener nogle få eller lidt. Det er det positive udtryk. Men når man mener kun få eller kun lidt, så bruger man ikke kendeordet, og det vil sige, at det har en negativ mening. For eksempel så er den positive betydning, når man siger, there are a few eggs in the fridge. Det vil sige, der er nogle få æg i køleskabet. Eller we've still got a little soda left. Vi har lidt sodavand tilbage. Men hvis man vil sige det negativt, så udlader man det ubestemte kendeord. Som i few supporters showed up, it felt bad. Der er altså kun nogle få af deres støtter, der mødte op til fodboldkampen. Eller I have little money left at the end of the month. Det vil sige, jeg har kun lidt penge tilbage her sidst på måneden. Det vil sige negativt. Så kommer vi til det bestemte kendeord. The. Det anvendes både ved vokal- og konsonantlyd, men det udtales forskelligt. Jeg har prøvet at skrive, hvordan det udtales med fonetisk skrift, som I kan se. Det sjove D, det udtales v, og så det sjove E, det udtales ø. Så the i konsonantlyd, og the i vokallyd. Det vil sige the eggs, the house. The, eller det bestemte kendeord, det bruger man, når man mener noget specifikt. Det vil sige, the film you told me about, the house you live in, the car you drive. Altså når man mener et specifikt objekt. Man bruger det også i faste vendinger som the following og the same, som i Sune told me the following story, eller it has the same color. Så bruger man det ved navneord, der har off-styrelse. Det vil sige i eksempler som the future of a world, the lives of our children, og sådan, så når man har off-konstruktion. Man bruger det også ved ordenstal, som i the first time you drank alcohol, the second time you went to bed, the first time you drove a car. Så har vi, og den er lidt kompliceret her, som det påpegende stedord, det, den og de, foran navneord, efterfulgt af en henførende sætning. Hvis vi kigger på musen her, så kan I se, at det her, det er det bestemte kendeord.
som betyder de mennesker. Og så er det den henførende sætning her, det er at the party. Så foran det her navneord, som kommer før den henførende sætning. The people we met at the party, eller this is the flowers he gave me. Godt. Så har vi også foran på bygninger, eller foran navne på bygninger, floder, aviser, have, skibe, bjergkæder og grupper af øer. Det er et fast udtryk. Det vil sige the White House, the Mississippi, the Titanic, the Washington Post, the Ural Mountains, the Canaries, the Atlantic. Så har vi til sidst, hvornår man ikke bruger kendeord. Og det er godt at kende de her faste steder. Man bruger ikke kendeord, når man snakker om det meste, de fleste, halvdelen og den ene og den anden. I stedet så udlader man kendeord og siger, most of my friends are emos, half of them are white, one was a girl and the other a boy. Man bruger heller ikke kendeord, når man har generelle begreber. Det er sådan noget som life, eller society, eller nature. Fordi det er sådan generelle begreber. Dem kan I også slå op. I stedet for, så udlader man og siger, life is great right now. They do not like society. Eller biologists study nature. Man bruger heller ikke kendeord ved måltider og årstider, som i we always go swimming in summer, og I'll see you at lunch. Og så bruger man ikke kendeord foran navne på steder, som består af et enenavn og et fællesnavn. Et fællesnavn, det vil sige noget generelt. Altså Buckingham Palace, Piccadilly Circus, Lancaster Square, hvor man ikke kendeord. Nu burde I være i stand til at lave kapitel 11, og være i stand til at finde ud af, hvornår I skal bruge hvilket kendeord, eller om der slet ikke skal bruges noget.